her video. Woohoo! I dag skal jeg spise verdens stærkeste bolsje. Ja, I hørte rigtigt. Verdens stærkeste bolsje. Jeg glæder mig ikke. Nå. Her har vi det. Skal det. 3, 2, 1. Fuck. Fuck, jeg har valgt. Så det går over. Det var meget, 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 meget stærkt. Det kan jeg ikke anbefale. Så hvis I gerne vil have, tror jeg, skal til at dø. Det var bare det flere video. Hej, hej.